Nora, hvordan spiller man? Når man ligger sådan der, kan man så godt spille? Er det liggegolf, skat? Er det liggegolf? Ja. Det er liggegolf. Hvordan gør man det, når man ligger sådan der? Kan man så godt spille alligevel? Ja. Nå. Det var vi bare. Hvad laver du, Sheila? Sådan der. Ej, flot! Ja, det var prof, det der. Sådan her. Så er de over til 9'eren. Sheila, har I begge to fået dem i hul? Kongen, se for Sverige. Er du kongen nu? Og jeg er dronningen for Sverige. Jeg er ikke i selvtillid, I mangler, vel? Jeg er golfdronningen for Klaret I Sverige. den? Er vi færdige? Jeg er golfdronningen for Skal jeg lige prøve? Skal jeg lige prøve banen? Først var det dig. Jeg har klaret den der bane. Har du klaret den? Ja. Hvor mange slag brugte du? Jeg fik 10. 10 slag. Nej, 2. 2. Kan du blive enig med dig selv? 1. Fik du den i slag i hul med et slag? 1.